Halløj! Jeg så dig ikke lige der. Skal vi starte på et emne, der hedder vektor? Det synes jeg, vi skulle. Hvad er en vektor? En vektor, det kan defineres som... 2 sekunder. En vektor kan defineres som noget, der har en retning og en afstand, eller en længde og en retning. Det kan defineres på mange måder. Lad os komme med et eksempel. Vi har en fodboldbane her, og vi har en fodboldspiller her, der hedder Søren. Han står her. Søren skyder til en bold. Den bevæger sig i en retning. Det kan bruges på for eksempel en fuck. Det defineres som, at den går ligesom ved en x- og en y-aksen. Hen ad x-aksen og op ad y-aksen. Ja, det var så et lille eksempel på, hvad en vektor kan være. Vektorkoordinaten beskriver, hvor langt vektoren går hen ad x-aksen og y-aksen. Vi tegner lige en tilfældig vektor her. Og den vælger vi så at døbe en vektor A. Det skal helst gerne kunne se sådan her ud, så man er helt sikker på, at en vektor. Samtidig så tager vi videre på vektoren, så vi kan se, at den går hen ad x-aksen og op ad y-aksen. Og det kan vi så skrive til en ligning, der hedder sådan her. Der ser sådan her ud. Vektorlængde. Længden af en vektor kan beregnes ved Pythagoras læresætning, som ser sådan her ud. Jeg vil lige give jer et lille eksempel på, hvordan man kan udregne sådan en her ved hjælp af Pythagoras. Først så skal vi lige tegne en vektor, som ser sådan her ud. Den har nogle koordinater, som hedder 3 her og 4 her. Så vil vi gerne regne den her ud. Så kører vi sådan her. Alene. Kvadratroden er 25. Hvilket så bliver til 5 i sidste ende. Og så har vi regnet den resterende her. Sådan. Yes. Vektorsum. Summen af 2 vektorer er de 2 vektorers x-koordinater lagt sammen og deres y-koordinater lagt sammen. Lad os lige prøve et eksempel på, hvordan man kan udregne det. Først har vi vektor A plus vektor B. Vektor A og B har hver deres x- og y-koordinater. Så vi vil starte med at døbe vektor A for x1 og y1. Så plusser vi det med vektor B's koordinater, som hedder x2 og y2. Og det vil så sige, at svaret vil så blive x1 plus x2 y1 plus y2. Nu vil jeg gerne komme med et lille tælle-eksempel, hvordan man kan regne det ud. Hvis man for eksempel har A, vektor A, som har koordinaterne x1 som 3 og y1 som 4. Og så har vi vektor B, som har x2, som er 3 og y2, som er 6. Så foregår det på den måde, hvor man siger A, vektor A plus vektor B, som er 3 plus 3, 4 plus 6, som vil så blive 2 koordinatpunkter, som hedder 6 og 10. Differencen mellem 2 vektorer er den ene vektors x-koordinat minus den anden vektors x-koordinat, og den ene vektors y-koordinat minus den anden vektors y-koordinat. Hvis vi har 2 vektorer, vektor A og vektor B, skriver jeg lige op de forskellige koordinater, x1 og y1 og x2 og y2. Så vil differencen mellem de 2 vektorer være x1
x1 minus x2 og y1 minus y2. Så vi lige tager et lille taleksempel med det. Så vi siger, at vektor A har vektorkoordinaterne 6 og 7, og vektor B har vektorkoordinaterne 3 og 4, så vil vektor A minus vektor B være lig med 6 minus 3 og 7 minus 4, hvilket så er lig med 3 og 3. En stedvektor er en vektor, som starter i punktet 0,0. Det vil sige, at den har begyndelsespunkt der, hvor x-aksen skærer y-aksen. En enhedsvektor er en vektor med længden 1. Enhver vektors enhedsvektor kan beregnes ved at dividere henholdsvis x-koordinaterne og y-koordinaterne for vektoren med længden af vektoren. Så vi prøver at skrive det op her. Og det har jeg et lille taleksempel på. Hvis vi siger, at vektoren har vektorkoordinaterne 3 og 4, så vil enhedsvektoren for vektor A være lig med 3 divideret med 5 og 4 divideret med 5. Hatvektoren og dens koordinater. Hatvektoren for en vektor er en vektor, som er vinkelret på den første vektor. Hatvektoren for en vektor findes ved at sætte minus foran y-koordinaten og derefter bytte om på x-koordinat og y-koordinat. Det vil sige, at jeg har tegnet den første allerede, vektor A. Så har vi A hat, hvor vi bytter rundt på x og y med et minus foran på y. Og så det vil jeg også vise med den her flotte tegning her, at vi sætter den bagpå her. Så til at starte med, så har vi vektoren her, og så tegner vi lige den, som vi gør derovre, med y og x, og så sætter vi den omvendt på, hvor den så skal være vinkelret på den næste vektor. Hvor den så hedder minus y hernede og x her. Jeg vil nu vise et taleksempel. Vi har her vektor A med vektorkoordinaterne 3 og 4. Det har jeg illustreret her med denne sang. Jeg vil nu finde A hat. Først så sætter jeg minus foran y-koordinaten, og derefter bytter jeg om på x-koordinaten og y-koordinaten. A hat kommer derfor til at have vektorkoordinaterne minus 4 og 3. Det vil jeg illustrere her. Hvor vi så går minus 4 ud af x-aksen og 3 op af y-aksen. Prikproduktet mellem to vektorer. Prikproduktet mellem to vektorer er de to vektorers x-koordinater gange med hinanden plus de to vektorers y-koordinater gange med hinanden. Jeg har så her to vektorer. Jeg har vektor A og vektor B med henholdsvis vektorkoordinaterne x1 og y1 og x2 og y2. For at finde prikproduktet,
så skal man sige x1 gange med x2 plus y1 gange med y2. Så vil jeg så komme med et lille taleksempel. Vi har vektor A med vektorkoordinaterne 3 og 5, og vektor B med vektorkoordinaterne 2 og 6. Så er det ret simpelt bare at sætte dem ind i formen. Så vi siger 3 gange med 2 plus 5 gange med 6. Og så for at regne det ud, så siger man bare 3 gange 2, det giver 6, plus 5 gange 6, det giver 30, så 6 gange 6 plus 30 giver 36. To vektorer er vinkelrette. To vektorer er vinkelrette, hvis deres prikprodukt er lig med 0. Dette er fordi cosinus til 90 grader er lig med 0. Vi har her vektor A gange vektor B er lig med 0, er ensbetydende med, at vektor A er vinkelret eller ortogonal på vektor B. Hvor vi ønsker at bestemme tallet t, sådan så det kommer til at stå vinkelret på hinanden. Og det kan vi altså se herovre, der har vi cosinus til 90 er lig med 0. Og det vi sådan set bare gør i eksempel 5, det er, at vi lægger vektor A og B sammen, som der står her. Det gør vi ved sådan noget. Og der er altså tale om en anden græsligning, som når man løser den, giver følgende t-værdier, t lig minus 2 og t lig 3, hvor vi her sætter t ind i koordinatsættet, så de to vektorpar kommer til at opfylde betingelserne. Der er ikke så meget at sige der. Komposant er en vektor. Her har vi en vektor, den røde her. Det vi sådan set ønsker, det er, at en vektor har komposanterne, som vist her. Komposanterne de udgør den resulterende vektor, som I kan se her, fordi man nogle gange skal man regne den anden vej, ved man har komposanterne, fordi man skal regne vektoren ud. Så bruger man komposanterne i stedet for til at beregne den resulterende vektor. Og eksempel 16. Her har vi så vektorerne A, B og C, hvor vi ønsker at bestemme de to komposanter, komposant C og komposant CA og C lille b, så de har retningen til fælles med vektor A og vektor B. Og det kan jeg så se her. Vi vil gerne have, at vektor A og B skal give C, så det vil gøre, at vi sætter dem ind, eller vi plusser dem faktisk bare. Og herefter så tager vi så vektor A og sætter den til lige med S, det vil sige, at vi gerne have S ind i vektor A, som kommer til at få S bag på sin vektorkoordinater, eller vektor tal på. Og det samme gør vi også på vektor B, sådan at vi kommer til at få to ligninger med to ubekendte, som man bare regner ud, og så er det det. Ja. Normalvektor og retningsvektor. Her har vi så en ret linje, ax plus b, og i det tilfælde, der er normalvektoren, det er stor A og stor B til lige med, eller stor AB, vektor stor AB lige med A1, 1A, fordi den simpelthen går en hen og A op, og hvis vi så tager og så ser på tværvektoren for den her, så er det så AB hat, hvor man simpelthen bare sætter en minus. Ja, og det som man gør, det er, at man siger vektor n, det tager man så, og så siger man så minus KA til K, hvor at K kan være et tilfældigt tal, eller vilkårligt tal fra 0. En retningsvektor er en vektor, der er parallel med linjen, som vi har her.
hvor at A er det samme som hældningskoefficienten for linjen, og som i det her tilfælde så er retningsvektoren så 1A.